Historien om den magiske mundmager. Der var engang en dreng, der hed Nikolaj, og en pige, der hed Elise. En dag fik de mundmager, der hed... Du er fedt, magisk mundmager. Det smager underligt. Ja, meget underligt. Da drengene skal børste den, var den børste pludselig meget lille, og hans sko var også for små. Nej, min sko er for små. Da piger skal børste tænde, var den børste meget stor, og hans sko var også alt for stor. Åh nej, min sko er alt for stor. Jeg vasker for dit. Åh nej, jeg blev lille pige. Drengen var større end en lastbil, og piger er blevet så lille som en blomst, og hun kan ikke komme op på sin cyklen. Jeg er alt for stor, og hun er alt for lille. Drengen var nu blevet meget større end hus, og piger var lige så lille som en engel krone. Hvor er du? Hvad skal vi nu gøre? Jeg tror, det er mundmærkyld. Den var jo magisk. Jeg har en idé. Vi smider den ud fra Eiffeltårnet. Drengen hjalp piger op på tårnet af Eiffeltårnet. Og piger kaster mundmær langt væk. Og vupti, så er fortrydelse brudt. Og drengen og piger ser igen ved spisebordet. Snip, snap, snur. Så er det en stor uge.